Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det onsdag. Vi er enige om det onsdag, ikke også, Thomas? Jo, fuldstændig. Og vil du sige datoen i dag, fordi vi sidder ikke lige over ved kalenderen. Den 17. Onsdag den 17. februar. Og jeg sidder her uden makeup på, men bare rigtig afslappet af i dag. Thomas og jeg, vi har afleveret børn og så længe, og ja, nu sidder vi her og skal lidt at spise, og jeg har lavet nogle klip til jer fra i går. Og der skulle vi først ud og gå aftentur. Og vi endte også med at gå aftentur, men der skete også noget andet på den aftentur. Og hvad der skete, det kan I se på det klip, der kommer lige her. Og efter det klip, så kommer der altså det sødeste med hundebasserne. Så det hele kommer på klippene lige her. Så står jeg lige herude, og klokken er 19.30. Holly er blevet hentet, og det var egentlig meningen, at vi lige skulle gå en hurtig aftentur, Thomas, Sofia og jeg, men så begyndte Thomas og Sofia at rulle en snemand. Og ja, det er ellers tøvær, men det har da lykkes, men nu skal I bare se. Altså, jeg tror, vi skulle ud og gå tur. Ja. Og nu er I gået i gang med at rulle en snemand i indkørselen. Okay, jeg går lige ned og ser til far. Okay. Han er ved at gå ud på vej med den der. Thomas, jeg troede, vi skulle have gået tur. Det er ikke lige det bedste vejr. Det er sådan regn, lidt regn og lidt tøvejr og lidt slud. Og, men det er nok også nemt at lave en snemand i det her vejr. Prøv at se, hvad lidt den der er. Wow. Ja, det er blevet en væk snemand, vi har. Wow. Ja, det er en ordentlig snebold. Det bliver en ordentlig snemand. Jeg har den der ruller. Men jeg tænkte på, om vi snart skulle gå tur. Okay, det er godt nok også en ordentlig en. Ellers så bakker jeg ind i morgen til det. Ja. Det var da også sødt, at der lige pludselig, jeg vil lave snemand med Sofia, men måske lidt crazy tidspunkt. Ja. Men ja, det var lige. Hov, du har glemt at tænde dit armbåndsur. Eller? Min lampe. Din lampe? Så. Jeg går meget op i sikkerhed, når vi går tur i mørket. Så. Den kan også blinke. Så, hvor var det, jeg? Ja. Jeg tæller den bare lige. Jeg tror bare, Sofia synes, det var sødt, du lige pludselig fandt på, at jeg skulle lave en snemand. Ja. Det er sådan noget, børn altid husker. Det er sjovt, jeg har ikke bygget snemand. Ja, det er mange år siden, jeg har gjort det. Ja. Løfte den der? Nej, det kan jeg altså ikke, tror. Det er nok 100 kilo. Ved du hvad? Jeg tror, vi går tur, og så triller vi den, så triller vi den ned, når vi kommer tilbage. Ja. Vi skulle bare lige gå en lille tur, ikke? Og så skal I hjem og puttes, fordi det er hverdag i morgen, og I skal i skole, Sofia. Klokken er 7:30, ikke også? Er det hovedet? Ja. Ej, hvor sødt. Kan I så ikke stille den der ved havelågen? Så kan vi også se den. Så kan vi også se den indenfra. Ja. Nej, bare der. Fordi så kan vi også se den indenfra stuen. Ja, så kan den stå og vinke ind til os. Hvis det altså den bliver højt. Ja. Super. Skal vi nu gå tur? Ja, jeg skal lige tage en rute. Okay. Jeg venter tålmodigt. Og der er det næste kommet til den store klump herovre. Kan I gøre nu? Ja, nu. I morgen kan du jo køre den over, det er derfor. Far ville have gjort det, når vi lige har gået en lille tur, så på vej ind ville han have kørt den. Nå, far, nej. Så går vi bare en tur. Thomas. Hvad laver du med den kæmpe... Kæmpe sne. Ja, den er blevet ret stor. Ja. Sofie har ikke putt sne ned i fars bukser, når han hjælper dig med at lave en snemand. Det er ikke så sjovt. Vi har fået is ned i underbukserne, hvad? Så er vi lige ved at være der, så vi kan gå vores aftentur, ja. Hvis jeg altså ikke er blevet for træt. Ja. Den er da blevet kæmpe. Ja, den er blevet stor. Men det er jo den der, Sofia. Dit hoved skal jo være oven på den der jo. Er det kroppen? Ja, det er kroppen, far har, ikke? Jo, der er også... Ja, det er underkroppen, og så har den en mellemkrop, ikke? Okay. Er det ikke det, Sofia? Ja. Wow, vi skal kunne se den anden for stuen, så den står lidt foran havelågen. Vi samler den til sidst. Vi stiller den lidt foran havelågen. Ja. Okay. Og så kan vi lave en babysnemand ved siden af, så det der er den små. Wow, se. Det gør vi i morgen.
Vores første snemand i år. Vi skal da ind og have en gulerod til næsen. Ja. Det gør vi, når vi kommer hjem. Ja. Og der er det, vi har da aldrig prøvet at lave en snemand. Nej, det tror jeg heller ikke. Ej, Thomas! Så er det godt, jeg er i gang med det her. Ja, der røg hovedet på snemanden. Jeg tror, det er fordi, det er tøvær. I'm sorry. Hvad så? Jeg kan tage noget af det her på. Kan du ikke bare skubbe det der øverste væk, og så kan du tage det? Altså, er du ikke tilfreds, Sofia? Ja, jeg er tilfreds. Sådan der. Ja. Det ser bedre ud. Ja, det synes jeg også. Kan man tage noget af det her? Nej. Hun ved, nej. Tre runde kugler, så har det lignet det en snemand. Jeg står jo lige foran havelån. Ja, du går da heller igennem havelån. Du går da igennem stuen, når du skal i have. Nej, hej. Ja, det er kun i dag, fordi Holly var der. Ja. Normalt går du da igennem stuen, skat. Ja. Okay. Og den er der også smelt. Jeg var bange for, at der er nogen, der ødelægger. Nej, det er langt op ad vores indkørsel, skat. Mm-hmm. Så kan vi lige putte en gulerød i som næs. Ja. Og nogle blåbær som øjne, når vi kommer hjem. Ja, ja. Og finde en kost. Hvor, du kan bare bruge en sten. To små sten måske. Ja. Og det bruger vi også til de der klapper. Ja. Og vi har masser af små sten derovre i vores anden her. Så var det vist godt, mor lige gik på toilettet, hvis hun går tur, hva'? Ja, så fandt de lige på at lave en snemand. Ja. Det er da hele ventetiden værd, synes jeg. Hvor tit, som I siger, får man lavet en snemand. Ja, det er ikke så tit. Nej, pas på, Sofie, ikke du får udlagt den nu. Nå, nu går vi. Så kan I pynte videre på den, når vi kommer hjem. Ja. Så sætter jeg øjet en aftentur, når vi er hjemme igen, og nu har vi lige hentet en gulerod og nogle sten. Ja. Hvor er de der sådan? Fra guleroden, vi sætter den ind herovre, ikke? Jo. Nej, der er du. Du sagde ind mod huset. Jamen, jeg mener så. Jeg synes også, den skal være ud mod, som Sofia siger. Ja, prøv lige så. Hvis man går forbi, så tænker man, hvor er hovedet? Ja. Jamen, det er det der, jeg tænkte, vi havde ikke nogen skarp gulerod. Nej, vi er nødt til lige at... Så bruger en gren til at hul. Jeg bliver sur, hvis du ødelægger den. Og så skal du selv lave hovedet. Nej, hvad er du ude lavet? Det er næsen. Den ser så mærkelig ud. Kan du vende den anden vej? Nej, det er den fine næse, er det ikke? Se, nu ser det bedre ud. Nej. Okay. Hvor er den mærkelige gulerød? Hvor er den mærkelige gulerød, du har valgt? Jamen, undskyld! Jeg synes, at den er flot. Ja. Nå, I kan dække lidt til, så næsen ikke er så lang, Thomas. Ja. Den ser meget stor ud, den næse. Det skal den, der gør. Nej, må jeg sætte øjnene i? Ja. Og så hold lige min lov for at tage dem lige mig. Ja, nu skal vi også ind til Malle. Og I skal ind og putte lige om lidt, ikke? Jeg kan det. Ja, du sætter den. Jeg kan. Så bliver det årets første snemand. Ej. Vi samler den igen, Baron. Hvad skete der? Ej, den mistede ikke noget hoved, Thomas. Kun halvdelen. Ej, nej, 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 nej. Jeg skynder mig at tage et billede af jer, det går galt. Asja, Asja. Au, har du lige kommet ind udefra? Du er helt våd. Asja. Ej, slås da ikke om den hest der. Fluffy? Fluffy, kom op til mor. Kom op til mor. Nej, man skal ikke gø. Kom du her til mor? Hej, Carla. Har du ligget så... Er du sådan en frækker? Har hun taget den lejtersæs, du fik? Det er du også til dyrlægen. Hva? Kom så, Fluffy. Hold til mor. Kom op til mor. Man skal ikke... Ja. Nej, du er ikke en kænguru. Ja. Ej, kom her. Stille og rolig. Stille og rolig. Hun hopper altså virkelig sjovt. Kom, Fluffy. Ja, der er plads til alle sammen. Ja. Der er plads til alle sammen. Ikke, Fluffy? Fluffy? Milla? Kom op til mor. Hej, Mille. Mille, du går bare igennem bordet. De er så sjove at jagte i de her hunde. Ja, ja, nogle gode hunde, ikke også? Nu slås de sikkert op til. Hvem er stærkest? Hvem er stærkest? Hva? Jeg tror altså, Fluffy er stærk. Fik Fluffy den, Mille? Fik Fluffy taget den? Fik Fluffy taget den? Nu er der kamp om hesten, Thomas. Prøv at se. De skændes ikke, de leger bare. Men Fluffy er faktisk stærkere end Mila. Ja. Prøv at se, hun får den. Se. Hun er da også næsten lige så stor. Ja. Hun får hesten. Det er også hendes hest. Ja. Ja. Eller var det? Jo. Nej, det er Carlas hest. Ja, var det ikke Carla, der fik den af styrlægen? Var det ikke en Sofia købte til Carla? Nej, det var Fluffy. Ja, det var Fluffy, ja. Åh, det var Fluffys heste. Du var til dyrlægen. Carla fik sådan en lille
figur, som Fluffy har givet stykker, tror jeg. Ja, det var Fluffy, der fik. Ja. Så I to. Det er som at have to børn, Thomas. Ja. Tre børn. Men jeg synes virkelig, det er sjovt. Nå, jeg tænder lidt lys, så vi lige kan hygge lidt her. Ja, vi skal da lige have lidt levende lys, ikke også? Ja, det skal vi da. Ja. Ej, nu kommer Carla. Hun kommer politimanden. Carla der, hun kommer og sætter dem på plads en gang imellem. Ja. Yeah. Åh, kommer til mig. Åh, du holder fast. Ah. Hvad laver du? I tre her, altså. Fluffy har sådan en idé om at hoppe rundt på dem. Jeg ved ikke, hvorfor. Og så piber hun lidt, når hun ikke lige kan være med. Ja, så piber du lidt, når du ikke lige kan være med, ikke? Ja, ja, søde, søde hundebasser. Det er I altså. Selvom I to I slås om den der Leitos bamsehest. Ja, mamma fat den. Mamma fat den. Kan du se, Fluffy? Mamma fat den. Mamma fat den. Så skal vi lige spise lidt mad her, lige om det er det, vi skulle gå tur. Det er lidt regnfuldt derude, ikke? Og det er ret vådt, faktisk. Al sneen er smeltet, ja. Desværre. Så, lille Fluffy. Vi prøver at ræge hende hver dag med den der hundekamp, men det er lidt svært at få lov. Så. Mila, det handler ikke om dig. Mila har meget svært at forstå, når det ikke handler om hende. Nu er det altså ikke lige dig, du er med. Nej. Hun klarer det meget pænt. Hun ligger bare flad, totalt som en skildpadde. Ja, men jeg tror egentlig, hun hygger sig med det. Når ikke der lige er nogen totter, der går ud, for det er der også. Ja. Men ellers så hygger hun sig egentlig. Jeg tror, hun begynder nu at vende sig til det, fordi det der, det ser altså sjovt ud. Hun ligger totalt flad ud som en skildpadde. Ja, men jeg tror godt, hun kan lide. Så engang bider hun lidt efter børsten. Ja, det er nok den lige får fat i en tot. Au, au. Og Mila, hun vil jo rigtig gerne være med i alt. Ja, det ved du. Det ved du. Ja, som I nok kan se, så endte det med en snemand, og det var jo heldigt alligevel, at Thomas gjorde det i går. Selvom jeg var sådan lidt, ej, ruller i snemand, vi skal ud og gå aftentur, klokken snart 20, børnene skal puttes. Men det var super godt, han gjorde det i går, fordi nu er der stort set næsten ikke noget sne. Og hvor tit får vi bygget en snemand? Det er altså ikke så tit, det sker lige for tiden. Så, og hundene, de er jo bare dejlige. Vil du sige noget, Thomas? Jeg vil bare sige, at du skulle næsten prøve at filme den nu. Snemanden. Nå, er den helt smeltet? Ja, du kan se den ud af vinduet. Den er ved at falde sammen. Okay. Jeg prøver lige at se, om jeg kan se snemanden. Ja, her kan jeg se de sørgelige rester af snemanden. Så det var godt, at vi gjorde det i går. Eller Thomas og Sofia fik ideen. Altid godt, at man stadigvæk kan huske at lege, selvom man er voksen. Det er noget af det vigtigste, det er, at man stadigvæk husker. Brug sin fantasi og husk at stadigvæk kunne være et legebarn. Det er i hvert fald noget af det, vi sætter rigtig stor pris på, og vores børn sætter rigtig stor pris på. Ja, Sofia sagde, kan du ikke reparere den, når du kommer hjem? Det gør jeg altså ikke, Sofia. Den smelter nok i løbet af dagen. Ja, det er jo det. Og vi sidder lige her, som sagt, skal til at spise. Ja, det er ikke jer tre, der skal spise, vel? Kan I gå og lægge jer? Kan I gå og lægge jer nu? Kan I gå og lægge jer? Forstår du, hvad du siger? Skal se, jo. Skal se, hvad der sker med de to ældste. Ja, det. Overlæg jer. Overlæg jer. Carla, hvor lægge der? De ved godt, det er oppe i hunden kommer, mens vi spiser. Kan du prøve at lægge der? Carla er gået på Amalies værelse, men... Fluffy, hun mangler lige at forstå det. Hun mangler at forstå det. Nå, men tusind tak, fordi I så med her på Hyggehjørnet i dag. Husk at give den et like og abonner. Og så ses vi igen i morgen. Tak, fordi I så med.